Jeg er kontorassistent, og jeg har været ansat inden for det private i gennem flere år. Og nu kan jeg godt tænke mig at få en stilling inden for det offentlige. I øjeblikket er jeg i opsagt stilling. Og så synes jeg, det kunne være spændende at høre om, hvad der er for nogle muligheder, der byder sig her i aften. Jeg hedder Kate Villersen, og jeg er 21 år gammel, og jeg er lige blevet nyuddannet inden for fag som administrationsøkonom her i Viborg. Og jeg har været i praktik i den private sektor, og nu skal jeg så ind og have arbejde, og så tænker jeg på noget fif i forhold til, hvordan det var, man skulle gribe det an i den offentlige sektor. Og det er derfor, jeg er her i aften. Skats udvikling. Jeg ynder at sige til alle mine 50 nye medarbejdere i Herning, at nu er de med til at skrive Danmarks historie. Og det synes de faktisk også, de er. Vi har rekrutteret, som sagt, 50 nye medarbejdere på ganske kort tid, og vi havde 440 ansøgninger til de, bare til de 26 sidste stillinger. Så folk er altså ikke skræmte over at søge ind til os, selvom medierne en gang imellem synes, at vi ikke dur til noget som helst. Og jeg tror, at det, som rigtig mange har gjort sig nogle gode tanker om, det er, hvad man kommer ind og bidrager med her. Altså, at det er noget samfundsmæssigt, som giver mening. Der er masser af spændende opgaver, der er masser af spændende udviklingsmuligheder, og man tænker nok også, at jeg vil gerne være med til at gøre en forskel. Rekruttering af nye medarbejdere. Altså frem mod 2021, så skal vi rekruttere ca. 3.300, og så er det faktisk vokset yderligere, lidt afhængig af finansloven, hvordan den falder på plads. Men de seneste udmeldinger er, at vi skal bruge ca. 4.000 nye medarbejdere. For uden skat var Nævnenes Hus repræsenteret ved arrangementet, og hvad er det så, den nye statslige styrelse efterspørger af kompetencer? Man skal have en høj faglighed. Man skal være dygtig, fordi det er det, der skal til. Man skal kunne understøtte juristerne, komme med kvalificerede forslag til næste sagsskridt. Hvad kunne være det rigtige at gøre nu her? Det kan man ikke nødvendigvis, når man kommer ind ad døren. Men det skal man kunne lære undervejs. Fordi Men de der opgaver, der var engang, hvor man skrev efter diktat og sådan noget, de er jo væk. Sagerne opretter næsten sig selv. Det der med at taste og oprette sager, det er næsten væk. Så man skal kunne noget mere og noget andet. Man skal være fagligt dygtig. Så skal man være god til processer. Man skal have blik for processer og optimeringsmuligheder. Man skal være villig til hele tiden at sige, hvorfor gør vi egentlig det på den her måde? Kunne det ikke være smartere, hvis vi gjorde det på den her måde? Jeg har undret mig over, at det altid er sådan, at den sag skal ind omkring der. Hvorfor skal den det, og kunne vi ikke? Og hvis nu, at vi i stedet for gjorde. Det skal man være villig til. Det der med at sidde ned og arbejde på vanen, det findes ikke. Jeg synes, det er godt, at HK laver sådan nogle arrangementer for medlemmerne. Og jeg har faktisk selv deltaget i en del af det. Man får noget viden. Jeg synes, det er rigtig rart, at HK de laver nogle forskellige arrangementer. Jeg har personligt selv været til, det er mit fjerde arrangement i aften. Jeg synes, det er rigtig rart, at man kan få noget fif til, hvordan man kan skille sig ud og være sammen med nogle andre mennesker, som er lidt i ens egen situation også.